Velkommen til en Minecraft server video. Og ja, det blev godt nok lige vist fra min iPad. Fordi jeg havde ikke noget bedre kamera end iPad'en. Og ja, som I kan se, så er vi inde på Gonzo. GonzoCraft.dk. Der er kreativ, YouTube-afdeling, minigames, så jeg vil gå ind på super kreativ. Så er det slash p h. Det er så min plot. Der er en i hver side, men der er også en i hver farve. Så er der min fyrtårn. Ja, det er fint. God start der. 20 sekunder. Den er altså lidt spøjs egentlig. Det er Guxi, der egentlig har taget sin overdel. Men. Jeg vil lige få et overblik over det her egentlig. Jeg har bygget det meste. Og også noget af rollercoasteren. Min veninde Smila, hun har hjulpet til med at få bygget rollercoasteren, og så har jeg haft nogle venner, som hjælper med at få bygget nogle andre ting. Men jeg har fået en lille smule hjælp. Det er ikke særlig meget, men det er bedre end ingenting. Så går vi i hvert fald herover egentlig, fordi jeg er stadigvæk helt glad for den her egentlig som nabo, fordi det er et rigtig flot moment. Og jeg kan ikke huske, hvor DG han har sin blot han. Så. Det er det så anden del, fordi min iPad den gik bare lige pludselig stå nærmest. Den stoppede med at filme. Men det er også en, som folk også er rigtig gode til at bygge. Altså jeg kan faktisk godt lide den. Det er det franske. Altså jeg kan godt sige egentlig, at dengang jeg var i Frankrig, der kom jeg hele vejen herop til egentlig, i Eiffeltårnet. Og det var et rigtig smukt syn. Men der var også en del elevator på vejen op. Folk de bygger rigtig flotte omdele. Og ja. Det er lidt træls med, at ens iPad, den går bare så lidt. Altså. Det er ikke særlig sjovt egentlig med, at hvis ens iPad, den bare lige stopper midt i en video. Det synes jeg ikke. Så hvis den gør det igen, så skal jeg nok se til. Wow. Jeg kan godt prøve at se, om jeg ikke kan sætte speeden op. Så jeg egentlig kan se, hvad forskellige folk egentlig har bygget herinde på Gonzo. Wow, hvad står der? Øksen. Det er en meget sjov skrift egentlig. Der brug det der græsplæne der. Ja, undskyld, men altså. Så er der også nogen, der egentlig laver sådan noget pixel. Den fangende Gex, altså Gex der er fanget. Eller en mærkelig spil der. Og så er det nogle mennesker, som godt kan lide at lave en statue af sig selv, og det synes jeg også, det er rigtig sødt. Og så er der en her, som egentlig havde bygget Gex i mini-størrelse. Det er bare nuttet. Det er rigtig sødt egentlig.
Og ja, hvis min stemme egentlig stadigvæk er sådan lidt mørk, det så er det fordi jeg, ja. Fordi så, jeg bruger den indre stemme. Og der har vi en sjov Robin der. Og en meget flad som Rita. Og så er der nogen, der egentlig laver noget, der hedder skinkonkurrence. Og det er rigtig sjovt egentlig. Jeg har prøvet at vinde et par gange. Det er bare med at finde en rigtig skin. Så er der 2 gange af den samme. Strålende. Så ja, det kreativt egentlig går ud på. Det er, at du går ind, bygger en eller andet, og så find din fantasi, og se om du ikke kan bygge en eller andet. Og ja, nogen har bygget kæmpe store hoteller, og nogle rigtig flotte huse. Så er der en pokeball. Jeg skal nok prøve at se, om jeg ikke også kan lave en Pokémon Go video. Men det bliver nok først, da jeg egentlig fået iPad'en med mere batteri. Fordi det er iPad'en egentlig spiller Pokémon Go på. Og her er endnu en flot hus der. Ja, altså folk de er jo temmelig gode til at bygge jo. Men jeg tror ellers jeg er hen ved starten hos fejl. Men det er som om der er blevet 2 ens der. Men ja, folkens. Jeg ved ikke rigtigt om der egentlig er så særlig meget den egentlig kan snuppe, inden den egentlig gør det igen. Hvor det sødt det egentlig. Vi runder af med at sige, at ja, jeg kan prøve at se, om jeg ikke kan vise nogle af de andre, men jeg tror ellers, at det eneste, jeg er herinde på Gonzo, det er at lave noget kreativt, og det er egentlig så det. Så ja. Så jeg vil sige rigtig mange tak for, at I er med. Og ja, så ses vi bare til næste gang, jeg egentlig laver en video. Så ja. Ses.